Nej, okay. Altså, lige nu er vi højt oppe på Gåsø. Virkelig højt oppe. Ja, virkelig højt oppe. Vi kan selv vise jer det. Altså, så skal vi lige gå sådan. Kan I se det? Men i hvert fald, vi hilser alle sammen til min bedstefar, der kommer på fredag. Så vi, hej krumper, vi ses på fredag!